Nej, jeg kan da svagt huske, da man kunne ringe til købmanden, og så fik man bragt varer ud. Ja, yeah, ja. Yeah. Altså, det virkede super smart. Det glemte vi så i nogle årtier, hvor vi ligesom selv gik ind og gjorde alt arbejdet yeah. øh, hos købmanden. Yeah. Det, er jo helt, det er jo helt almindelige problemer, som vi har bøvlet med i årtier. De er, kommer så bare i en digital klædedragt, Men det ændrer jo ikke på, at det er det samme. Det handler om, jamen. Øh, Hvordan fordeler vi den værdi, der bliver skabt? At det er en serviceydelse, og det er en serviceydelse, som skal leveres, og man har en diskussion om, jamen den værdi, der så bliver skabt, hvem skal have del i den? Der er nogle steder, hvor man gerne vil have gjort rent, mens, mens kunderne er der. Andre steder hvis, vil man gerne have gjort rent om aftenen, når medarbejderne er gået hjem, eller om morgenen. Altså masser, masser af mennesker har jo vækstende arbejdstider, og arbejder på tidspunkter, hvor mange andre ikke arbejder. Altså der er ingen mysterier her overhovedet. Og det er heller ikke spor og mystisk, at man spiser morgenmad om morgenen og aftensmad om aftenen. I det fundamentale, der handler det stadigvæk om at levere en serviceydelse. Og det tror jeg er sådan en generel pointe i alt det, vi taler om her. Ja, teknologien er ny, og den giver nye forretningsmodeller. Men problemet er ikke nyt. At folk bliver underbetalt og har dårlige arbejdsforhold, det er ikke nyt. Det har faktisk været tilfældet, hvis ikke vi havde haft arbejdskamp og organisering og var nået hertil, hvor vi er i dag.